Til hvem du er, og hvad du har arbejdet med, og din relation til Region Vest. Jo, altså jeg var kontorchef i Civilforsvarsstyrelsen en overgang med ansvar for det civile beredskab, herunder også ansvaret for regeringens overlevelse, så at sige. Så jeg var over at besøge bygningen her, Region Vest, nogle gange. Og i den forbindelse var det, at jeg deltog i regeringens planlægning af store øvelser. Og der foreslog jeg, at vi skulle prøve for en gang skyld at rykke ud og have en af disse her NATO-øvelser fra anlægget. Og det blev diskuteret, men det blev til sidst besluttet, at det skulle vi så. Så vi hyrede en charteret fly og fløj over til Aalborg og kom i en turistbus og kørte op til anlægget. Og det var i februar måned i snevejr og kulde og mørkt nat, da vi kom. Og så var vi ellers 3 døgn inde i anlægget og kørte øvelsen derfra. Og det var en meget positiv oplevelse at se, at den faktisk fungerede som en skole. Altså med både forplejning og overnatning og kommunikation og det hele. Det var faktisk første gang, at bunkeren den var i brug til det var første gang, den var i brug til en international øvelse. Altså der har været hjemmeværnsøvelser og mindre øvelser, men sådan en international øvelse, hvor vi skulle have forbindelsen til NATO-hovedkvarteret hele tiden og tage de beslutninger, som NATO-hovedkvarteret bad om. Ja. Hvad kunne det være? At det var mest i begyndelsen spørgsmålet om minering af de danske farvande, hvor problemet var, at de danske stræder jo er internationale farvande, så det var et brud på den internationale ret at minere disse farvande. Men det kunne blive nødvendigt i den her situation. Så under den her øvelse, der spørger NATO, den danske regering, det er jo ikke rigtige ministre, det er embedsmænd, der spiller ministerne, men NATO spørger den danske regering, er I ok med at minere danske farvande, så Warszawa-pagtens flådestyrke ikke kan komme ud? Altså den måde, det foregår, er, at vi har et alarmsystem, et alert system, med en hel masse 3-bogstavskoder. Og det, man spørger om fra er, vil Danmark nu iværksætte foranstaltning 2BF eller noget af den retning? Og der står så minering af danske farvande. Så det er simpelthen, at vi kigger i drejebogen og siger, at det her, det er det, som de nu beder om. Og så må vi beslutte, gør vi det eller gør vi det ikke. Og så det store spørgsmål er jo så, hvad besluttede I jer for? Ja, vi besluttede jo, for det var i overensstemmelse med øvelsens strategi, at jo, det skulle mineres. Ja. Det var jo, altså det fra den danske side ordentligt væsentligt, at vi gav et godt billede af Danmarks forsvarsvilje under den øvelse over for de andre NATO-lande. Så der var ikke noget med, at vi sagde, nej, det tør vi ikke. Det var, ja, okay, go ahead. Så du er ansvarlig for Region Vest, og du er ansvarlig for planlægningen. Og så holdt I den her øvelse, som var den første øvelse overhovedet, der blev holdt i Region Vest. Fungerede bunkeren? Ja, det gjorde den i hvert fald. Altså, der var, man kan godt sige, den er ikke opdateret siden der. Altså, der er jo ikke noget internet og alt muligt, som der er nu. Men dengang, med de kommunikationsmidler, der var behov for dengang, der fungerede det hele perfekt. Og man siger også, altså for eksempel indkvartering og forplejning og overnatning og det hele, det fungerede fuldstændig som det skulle. Det eneste problem, vi har oplevet, det var altså, at når der er 100 mennesker inde i den her bunker, så kommer kropsvarmen ikke ud, og der blev varmere og varmere, bare i løbet af de 3 dage der. Så jeg tænker på, at hvis der havde været de 300 mennesker derinde, så tør jeg næsten ikke forestille mig, hvor varmt det ville have blevet. Der var radiatorer over det hele, men der var ikke noget aircondition anlæg, så det blev bare rigtig varmt. Du er kontorchef i det, der hed Civilforsvarsstyrelsen dengang, og i dag hedder Beredskabsstyrelsen. Så du arbejdede jo i København. Hvor meget var du involveret i bunkeren i dagligdagen og så videre? Fordi du arbejdede jo ikke i bunkeren, du arbejdede som kontorchef i København. Der var jo ikke noget dagligt forbindelse. Jeg var over på gangen, fordi jeg skulle vide, hvad det var, og træffe de mennesker, der var her. Men vi var jo helt overbevist om, at den var i gode hænder, og de gjorde det arbejde, de skulle gøre. Så der var ikke nogen grund til, at jeg skulle komme rendende i tider og utider. Men snakkes meget om Region Vest, det er jo selvfølgelig til regeringen. Det er derfor, det hedder Region Regeringsanlæg Vestdanmark. Og man ved jo også, at der ligger et Region Øst.
Hvad med Folketinget? Det er jo et meget pinligt spørgsmål, fordi vi diskuterede samtidig, skulle der være plads i regeringsbunkeren til repræsentanter for nogle af folketingspartierne. Og der blev sagt meget både for og imod, og det blev aldrig rigtig besluttet. Jeg tror nok, at fornemmelsen var, at det kan godt være, at vi burde have repræsentanter for de forskellige, altså en fra hver af de, i hvert fald de vigtigste folketingspartier, men de skulle jo i hvert fald sikkerhedsgodkendes, hvor de overhovedet kunne komme med. Så man talte om, at vi havde jo regeringens udenrigspolitiske udvalg, hvor medlemmerne i forvejen er sikkerhedsgodkendt og har tavshedspligt. Vi sagde, det var dem, vi måtte tænke på, hvis vi skulle have folketingsmedlemmer med ude i bunkerne. Så muligvis en lille repræsentation. En lille repræsentation, ja. Hvis krigen var brudt ud i din tid som kontorchef, I havde Region Øst, og I havde Region Vest. Hvor ville I tage hen? Altså, jeg tror egentlig ikke, vi talte ret meget om at tage til Region Øst. Fordi det har jo som anlæg ikke nær den samme beskyttelse som Region Vest. Så ideen var altså, hvis det virkelig brændte på, så måtte vi altså se at komme herover hurtigst muligt. Hvad skulle din funktion være? Altså, i det daglige, der sad du som kontorchef med ansvar for planlægning, ledelse, økonomi, strategi osv. Der var udsigt til krig, og vil du flytte med? Ja, det ville jeg. Det var min opgave. Og jeg skulle jo absolut være skal man sige, den der stod nærmest statsministeren over for regeringsanlægget. Så altså, statsministeren bad om indkaldelse til møder, sørge for, at referater blev ud og kontakt til de forskellige regeringselementer. Det var det, der var min opgave, som en slags sekretariatchef. Ja. Så du havde dit eget kontor inde i Region Vest også? Ja, det havde jeg så ved siden af regeringens mødelokale. Og der var en lille mikrofon, som jeg kunne bruge til at indkalde til møder, fordi den var forbundet til højtaleranlægget i hele anlægget. Hvordan ville I være kommet til Region Vest sådan helt lavpraktisk? Det er jo et større logistikapparat at flytte både regeringen og embedsmændene osv. her. Men der sagde vi altså, i princippet ville vi jo helst benytte civile fly, som vi kunne charter til de formål, og SAS ville selvfølgelig blive bedt om at stille fly til rådighed. Men vi diskuterede også en overgang, og det synes jeg, det er sådan en interessant oplevelse, jeg havde under et af vores planlægningsmøder, hvor den fungerende statsminister, altså rådgiveren fra statsministeriet, Gottlieb, han spurgte, hvordan ville forsvaret kunne overføre regeringen til regeringsanlægget. Og en repræsentant for Forsvarsministeriet sagde, ja, det kan vi jo nok, hvis der ikke er vigtigere opgaver. Og der var det Gottlieb slog i bordet og sagde, der findes ingen vigtigere opgave end at sikre regeringens overlevelse. Og altså det for mig var i og sig sådan et kernepunkt, at regeringens overlevelse, det er landets overlevelse. Der er ikke noget vigtigere end at sikre det. Så hvis vi siger, at der ikke er civil flyvning, så må forsvaret altså træde til og fragte regeringsmedlemmer til Region Vest. Efter du var færdig som kontorchef i Danmark, der fandt et mere spændende job et andet sted. Et andet job, som også er spændende. Der blev slået op i en stilling som chef for kontoret for civilberedskab i NATO-hovedkvarteret, som jeg så søgte og var så heldig at få. Så jeg tilbragte de næste 6 år, tror jeg det var 6-7 år, i NATO-hovedkvarteret i Bruxelles som Director of Civil Emergency Planning, som hed chef for det civile beredskab i NATO. Og det var en interessant tid, for det var på det tidspunkt, da den kolde krig sluttede, og vi sådan skulle overveje, jamen hvad gør vi så? Er der overhovedet brug for os mere? Og der var Manfred Wörner jo generalsekretær i NATO, og han var en genial politisk leder, og definerede NATO's opgave på et tidspunkt, hvor der ligefrem blev stillet spørgsmål til, har vi overhovedet behov for NATO nu? Men han fandt altså, at NATO havde en kernerolle i at bygge bro mellem NATO-landene og de tidligere Warszawapagt-lande og finde fælles områder, som vi kunne
planlægge fællesskab. Og det tog jeg som min inspiration og sagde, at det må vi også kunne gøre på det civile område. Så vi foreslog, at vi skulle kunne samarbejde med de tidligere Warszawapagtlande på området om katastrofeberedskab. Fordi det var noget, der var upolitisk, og alle kunne enes om det. Og det blev så vedtaget i fællesskab med repræsentanter for de tidligere Warszawapagtlande. Og det førte til skabelsen af et kontor i NATO, der så tog sig af koordination af katastrofeberedskab. Michael Elmqvist, du har oplevet den kolde krig, og du har oplevet den kolde krigs afslutning. Du har været med til øvelser i Region Vest. Du har siddet med ansvaret for det her nød-Danmark, der lå klar i skuffen. Jeg ved også, efter den kolde krigs afslutning har du også arbejdet meget med Ukraine, med bistand til dem osv. Nu har du været på besøg i Region Vest, efter det er blevet lavet til museum. Hvordan var det, og var det den rigtige beslutning at lave det til museum? Det er et spørgsmål, som jeg vil sige, jeg har stillet mig selv mange gange. Skulle vi have bevaret Region Vest? Og i betragtning af den udvikling, der er sket siden da, og siden 2024, der vil jeg nok sige, at det er trist, at det blev et museum. For det kunne godt være, at det ville have været nødvendigt at bevare det, opdateret og moderniseret, men have et sted, hvor vi kunne rykke ud i nødstilfælde. Og når vi netop nu ser på de nye offentliggjorte planer om Polens planer for, hvordan de ville tilintetgøre Danmark, så kan man sige, at så ville Region Vest jo faktisk have kunnet fungere temmelig godt. Der var, så vidt jeg har set, ikke direkte angivet et angreb mod Region Vest. Der var angreb rundt omkring i området, men Region Vest ville nok have overlevet. Og især hvis man skulle have et forsvarssamarbejde med NATO, så er det jo væsentligt, at vi har en regering, der kan snakke med NATO. Så jeg synes, det ville have været rart at have et regeringsanlæg. Det har vi ikke mere.